På store begivenheder som folkemødet, så buller det jo løs på sociale medier. Og vi ved alle sammen godt, at det ikke er lige relevant, alt det, der bliver sendt ud. Der bliver lavet mange tweets, ala nu starter det, eller Facebook-opdateringer, ala jeg er her. Og det er vel sådan set fair nok. Det er en fest, og der er en stor fælles drøm, og der er noget for alle. Jeg prøver selv at sætte baren lidt højere til sådan nogle events. Jeg prøver selv at sørge for, at der i alle mine opdateringer på sociale medier er et eller andet element, som er noget for andre. Det må gerne være sjovt, men der skal være noget i det for andre. Det kan være alt lige fra et godt billede, som jo kræver lidt omtanke, står man rigtigt, er man tæt nok på, til et mention, altså noget relationsformidling, hvor jeg sørger for lige at få nævnt med et mention på Twitter, hvem det er, jeg snakker om, så andre nemt kan finde vedkommende frem, eller en spændende profil frem, eller tagging på Facebook, eller links til en stærk ressource, som er inden for det, der bliver talt om. Der er mange måder at proppe, kan man sige, værdiskabende indhold ind i en opdatering på sociale medier. Det, der er problemet, det er at få tid til at gøre det, når man står med den her i nuet, og det hele er lidt hektisk. Det kan ovenkøbet være, at man selv har en rolle, der skal spille, og så bliver det endnu mere hektisk, og der bliver endnu mindre tid til at få lavet en opdatering, som sådan set giver andre noget værdi også. Mit middel er i al sin enkelhed, og det er så det, som den her video handler om. Jeg har brugt det i overvis. Det handler simpelthen bare om forberedelse. Der er ikke noget digitalt eller social medieagtigt eller vældig smart og moderne over det. Det handler bare om at få tænkt igennem på forhånd, hvornår skal man have produceret noget vigtigt, og kan man lave noget hjemmefra. Og det kan man jo ofte i sådan opdateringer. Og det virker dejligt frigørende i nuet. Det bliver faktisk, selvom det lyder omvendt, så bliver det faktisk lidt mere spontant nogle gange, at man får lavet, kan man sige, den lidt komplekse ting omkring teksten, får researchet de rigtige ting på forhånd, så bliver man frigjort til at være mere spontan i nuet, få lavet det rigtige billede, eller hvad ved jeg. Lad mig give et eksempel, det er nok nemmest på den måde. I sidste uge havde jeg nogle gæster her i Ry. Jeg havde et miniseminar. 2 dage, 22 journalister, jeg var vært. Første dag ville jeg gerne lave en opdatering på Facebook, hvor jeg får nævnt de rigtige, og hvor jeg får linket til en ordentlig ressource, og jeg får kan man sige, det rigtige billede frem. Jeg vidste af erfaring, at jeg som vært i sådan en situation, sådan en formiddag, vil være alt for optaget af alt for mange ting, til at jeg ville rigtig ordentligt kunne få lavet den her opdatering. Så jeg skrev opdateringen simpelthen bare hjemmefra. Jeg prøver at vise jer den. Den ligger lige her. Her er min opdatering, hvor der er lidt tekst, noget præsentation, nogen, der lige skal nævnes og tagges rigtigt. Et link til en blog og Claire her, som var den første gæstetaler. Jamen, det var faktisk det sidste, jeg manglede i den her opdatering, og hun er nævnt. Og Trinity Mirror Groups datajournalistikenhed, som hun repræsenterer, deres blog, den er der linket til, det fandt jeg aften forinden. Det eneste, jeg manglede i nuet, det var faktisk bare lige at gå hen og tage et billede af Claire, og så sende min opdatering ud. Jeg har lavet min note i Evernote. Jeg skrev den på computeren, men så autosynkroniserer den jo på mobilen, så det vil sige, at jeg havde noten her på mobilen, og den så sådan der ud. Jeg behøvede egentlig faktisk bare at åbne Evernote på mobilen i lokalet. Hun var lige begyndt at tale, og der var faldet lidt ro på. Jeg kopierede al teksten med mine pølsefingre, løftede dem over i et Facebook-opslag, så stod det klart der, rejste mig fra stolen og gik lige op, tog et billede af Claire, og så sendte jeg min opdatering afsted. Det tog max samlet set 20 sekunder, og det var fuldstændig, som jeg ønskede, det skulle være. Så det er virkelig en metode, promise, som virker, og som alle kan bruge, hvis man ikke lige har en hel kommunikationsafdeling omkring sig, som tager sig af de her ting. Jeg bruger det i det små selv, som I kan se fra det her eksempel, men jeg bruger det også i større sammenhæng, fordi det der jo er i det, at hvis man lægger sig, kan man sige, lidt foran de andre i forhold til strømmen, den samlede strøm omkring en event, med masser af indhold, som på den måde har kvalitet, og som har ting, andre kan bruge, jamen det er, så vækster man sin profil. Så bliver det til en profil, som flere opdager, og som flere tænker, det var sgu egentlig faktisk meget interessant, dem skal jeg følge, eller måske ovenikøbet snakker om den. Så der ligger også noget strategisk i at få lavet det her stykke forarbejde. Og det kan jo laves nogle gange faktisk flere dage forinden, og det tager altså, tro mig, det tager det hektiske af det, og det bliver sjovere af det på en eller anden måde. Jeg har fundet et tweet fra folkemødet sidste år, som jeg synes lever op til de her ting her. Her er det. Prøv at se her. Det er et tweet fra Energiministeriet, som jeg egentlig synes er ret fint. Jeg har lige lavet sådan en checkliste her. De får både i den her situation, hvor energiministeren åbenbart i nuet åbner for,
at energidata bliver sat fri. Det sker åbenbart der på mødet. Så det er sådan lidt en ladet situation, som man jo selvfølgelig kan regne ud, at Energiministeriet, det har været vigtigt for dem på forhånd. Og det er det, de får med her. Jeg ved ikke, om de har forberedt sig, eller om de bare har været mange på plads, eller meget rutineret. Men de får lavet et mention af Lars Christian Lilleholt. De får de to rigtige hashtags med her til det her emne. De får hashtag folkemøde, altså FM.dk med. De får linket til den nye ressource. Og der er et super godt foto lige præcis af nuet, af øjeblikket. Altså pointen vil jeg bare sige til Energiministeriet. Og hvad hedder det? Og måske også i virkeligheden et eksempel til efterfølgelse nu her, hvor der er folkemøde 2018. Jeg skal ikke selv derover. Måske skal tech-hytten en dag have en standard, men jeg håber, når jeg følger strømmen, for det gør jeg hvert år, jeg synes, det er sjovt at følge med. Jeg håber, at jeg måske sådan lige ser lidt flere tweets, som har lidt mere til mig, end lige, jeg er her. Det er sjovt. Nu starter det. Okay, over and out.